Men ikke, jeg skal tage snoren af. Det gik nej, vi skal snor på. Han skal nok blive stabil i ryggen. Så gå ud med den. Nå. Eller dig, der smider bukserne. Jeg ligger på lur. Vi kan simpelthen ikke løbe hurtigere, end vi kan. Altså okay, jeg ved ikke, om ikke du skyder det, eller det går vel ud. Ja, det er jo det, der gør det. Ja. Ja. Ej, det er god til at vise ham frem. Altså, det bliver jo skyllet helt af sig selv. Kun druknet i offentlig strand. Ja, så det er her. Nej, det er jo hans. Hej. Så er det for meget for Nej. Kiki. Ah, hun siger bare lige lidt til os. Så er det over. Det var lige før hun fik brug sand i øjnene også. Ja, jeg er fuldstændig roligt. Ja, det er roligt. Knaser i øjnene og alt muligt. Det er hvad du skal hjem og have en øjenbad. Øjenskyldning. Nej, du skal ikke prøve at komme ud af det. Jeg skulle til at sige, hvor er det? Du tager lige ham her. Så sætter hun også noget nu. Og så løber vi. Og den her. Få den på. Så går du jo meget stort, men ikke noget. Det er fint at tage sammen. Kiki, rolig. 100 kroner på, bliver rigtig våd. Kiki. Okay. Kiki, kom. Kiki, kom. Kiki. Prøv lige ud med det, det er meget hyggeligt. Kiki. Kiki, kom. Kom, Kiki. Stop. Det var godt. Så skal vi sådan set op og have hende tørt nu. Det ligger op i... Ja. Hun ryster også lidt og siger piv. Og min taske, se nu, hvordan den ser ud alligevel. Jeg holder så godt jeg kan. Ja. Jeg går lige lidt opad. Ikke også? Jo. Og det kan jeg overhøre, det var. Skal du have en kuffer med? Nej. Ja, der er jo. Skal du have en kuffer? Hey. Gamle. Ja. Nej. Så er vi ude over det. Så kommer vi på bare tæer, du har så kæft. Skal jeg overføre min kaffe igen? Ja, hvis du gerne vil drikke den, så tror jeg, det var en god idé. Hvad siger hun? Du skal da tage ham der med ind til veteranudstillingen den 12. september ind til årsfinalen. Nå. Er det ikke en idé? Hvad? Det er ikke snakker om. Nej. Det er så dejligt at se de gamle bokser, synes jeg. Ja, det er også rigtigt. Jamen, det er det da.
Der er altid noget, når de gamle de stiller op. Ja, det synes jeg. Vi har jo hver vores type. Men nu er der jo ikke mere i ham, end bare han er gammel, jo. Hvad laver du Hvad? nu? Nu er der ikke mere i ham, end bare han er gammel. Nej, men man kan jo være udstillet af veteraner. Det kan man. Det forstår det. Det er jeg kan sige til noget. Det andet er selvfølgelig dejligt, hvis man er oppe i vinderklassen. Ja, det er snart mange år siden, vi har udstillet. Ja. Altså, man finder jo hurtigt ud af, når ikke man vinder, så er det sgu så sjovt. Så er der ikke lige så, man skal hæfte, men det... Man skal være med, ikke også, på et eller andet plan. Men altså nu er veteranklasse, der vil jo blive placeret, der kommer selv mere end 4, og de skal placeres alle 4. Så 1, 2, 3 eller 4 måske. Ja, det er rigtigt. Det er ikke sikkert, at I kan blive etter, det tror jeg ikke på, fordi Miss Inge, hun kommer med sin hund op fra Viborg, og det er jo en fantastisk hund, der har vundet alt muligt. Han bliver nok etter, men altså, man ved aldrig. Kommer der jo heller ikke. Nej. Han er jo stilbogens konge. Ja. Og han blev da også alt, som regel placeret. Altså som 2 eller 3 eller. Men men altså, man kan ikke vinde hver gang. Nej, det kan man ikke. Skal man heller ikke. Heller ikke tophundene. Det skal man heller ikke hver gang. Nej, heldigvis. Der kommer hele tiden nye stærke hunde til. Ja, men det... Altså... Hvad laver størhuller? Hvis du stiller den samme hund op 2 dage i træk med forskellige handler, og så se, hvad den samme dommer vil dømme på de 2 hunde. Det er jo, hvad øjnene ser på den enkelte dag. Det er da ikke sikkert, at du får samme kritik af din hund dagen efter, hvis ikke at det er dig, der står med den. Det er rigtigt. Hvis du får en anden til at stille, ikke? Hun kan nok kende, en dommer kan nok kende, så men det var ham, jeg havde i går. Men det er sgu ikke, at han kan kende hunden. Så når man kommer på de der, så er det jo, som jeg altid siger, det er jo, hvad øjnene hos dommeren ser på den enkelte hund, i det øjeblik, den bliver bedømt. Jo. Og det kan også være forskelligt, som hunden står, eller hvordan den opfører sig. Det er en skønhedskonkurrence. Det var helt klart. Med videokamera har du også. Ja, jeg tror du måler. Nej. Han må bare ikke gøre det. Det får han siger. Jeg ved ikke, så har jeg kun læst en gang. Det var rundt her på Ja. Jeg tænker, hvad er det, du har? Det er min hund. Ej, hvor fedt. Okay. Ej, hvor smart. Kig på, jeg skal lige hjælpe dig. Øjeblik. Skal man hele hovedet på hende? Det er lige meget. Har du fået nogle... Det er fordi, du har ikke styr på det. Jeg er uddannet. Jeg laver det her hver dag. Jeg tænker, Det er mit hul. Der er sgu ingen ændring. Jeg graver. Gør mit arbejde, hvad med hund med mig? Nu var det ikke længe før den finder vand. Nej. Prøv lige at se fjeset, altså. Det er dygtige. Er du dygtig? Og lidt så er hun begravet. Hun er en strus, der Jeg havde ikke engang en hund, nu er det en strus. Ja. Når man ikke kan se hovedet, så er man væk. Har I hundene med hernede? Ja, men altid med på arbejde. Ja, okay. Hvis mindre mig går hjemme, så er det ikke med, så gider jeg ikke. Nej, det passer ikke, fordi hvis han skal et eller andet gå hjemme, så tager jeg bare hundene med sig. Ja. Skal vi også... Selvfølgelig, I er travlt, så er du ikke til at gå og lade rundt hernede med hundene. Nej, det er ikke. Nej. Jeg har alligevel, altså, jeg har middagslukket ned til 12:03. Jeg er jo gået ned og holdt rundt med hundene. Og nede på den anden side af badebruget, der har vi et badehus, der er på vand dernede, ikke? Okay. Så der kan der være ude, og de gange så nogen dernede, og så er det okay. Oj. Der skal jo ske noget. Ja. Det er væk. Så ham der, han havde kæmpe problemer med at koste, og det er Han har med. han havde meget arbejde, så det var kost, eller hvad? Så får min farmor og farfar, hvordan det driller. Han har jo en pavillon, som man bare får. Han er jo ikke vant til at være en hund. Og den er 10 år.
Jo, det kan jeg også ikke. Han er også blevet politik over for ham. Så vil jeg prøve endnu mere, fordi jeg bruger det at prøve. Og var de dumme, så? Nej, jeg tror det. Kom nu, Molly, kom her. Kom så, Molly. Kom så. Han må lære det. Han må kære rulle ham rundt. Du har en høj dag. Ja, det var bare ude i banen. Det er så sejt. Ja, nu vil jeg være med. Ja. Ja, du skal ikke være efter min bror, siger hun. Og ved du hvad, nogle gange hygger mig ved at tænke på, det er den gamle så er det halvt live. Ja, hun arbejder altså koncentreret med opgaven. Det gør hun altså. Ja, prøv at finde trøfler. Ikke? Ja. Ja. Må jeg lede efter et eller andet? Må lægge den nu der. Ja, det er det. Skal vi gøre